Yes, velkommen til AU fodboldturnering. Og som sagt, vi er nået til anden runde. Og i forhold til det, der har været de seneste par år, så går vi altså videre til knockout-faserne hele vejen op til finalen. Så der bliver ikke noget gruppespil, så det er bare om, hvem der skal møde hinanden her nu, som vi trækker lod her til næste runde. Og der har været mange, der har kommet over og sagt til mig, ja, Stefan, den er god nok med dig. Hvordan kan det være, at I lige slynger nogle klubber ud, som skal møde hinanden, eller nogle hold ud, nogle klasser, som skal møde hinanden. Og så den her gang har vi lavet en, hvad kan man sige, en recorded, hvad kan man sige, udtrækning, om vi har en skål her, med alle klasserne, der er gået videre. Og vi vil nu trække lod. Og vi er selvfølgelig ulige, så det første hold, jeg trækker lod om her, de sidder over og er videre til næste år. Yes. Her. Og det første hold, som skal sidde over og videre til næste runde, er første C. Første C er videre, så ved vi det. Meget heldigt. Yes. Og der er stadig en kamp, der mangler at blive spillet på første runde, og det er første K mod tredje X. Og deres modstander, vi finder her, vi kan se dem, trækker jeg lige op, noget om her. Yes. Og altså vinderen af første K mod tredje X bliver anden X. Altså anden X skal møde enten tredje X eller første K. Godt nok. Og vi går videre her. Vi tager op igen. Så har vi anden K. Altså anden K. Og vi skal møde tredje B. Altså tredje B mod anden K. Tredje B, som er lidt af en dark horse, hvis man kan sige det sådan, til at vinde det hele. De har et godt hold, så Monique, who knows. Så har vi altså her tredje M. Tredje M, som kom videre på straffespark, efter de havde spillet mod, så var det hvis jeg husker rigtigt, på straffespark. Og tredje M skal møde anden ny. Altså tredje M skal møde anden ny. Det er også imponerende af alle klasser, der går videre til næste runde. Så har vi her, så har vi tredje A, som også kunne være en favorit til at vinde det hele. Har et godt hold. De skal møde, her. Tredje A skal møde anden B. Altså anden B. Yes. Så har vi tredje Y. Tredje Y. Også en af favoritterne. De skal altså møde anden A. Anden A. Som er også en af de anden klasser. Sidste hold, som altså skal møde hinanden, det er første Y. Altså første Y mod første E. Yes, og det bliver en meget spændende kampe, meget spændende opgør, og vi har som sagt her tredje Y, som er de forsvarende mestre. De vandt, da de gik i anden G. Og præmien er som altid øl til hele klassen, og muligheden for at smadre fuldstændig nogle lærere i en eventuel skolehop, som altså er kun en. Tak, og vi ses her.